multikunstnere. Forfattere, illustratorer, instruktører, alt muligt. Og på Gummi-Te har jeg lavet scenografien og de film, som kører på de store skærme. Til disse skærme har jeg lavet alle baggrunden til, at man ser byen, man ser Gummi-Tarzans værelse osv., som bliver projiceret, som kommer op på skærmene, og så kan man også køre film, så når der er action og tingene kører meget hurtigt, så kan man simpelthen lade baggrundene skabe bevægelsen. Vi har sådan en lidt cartoony, sådan tegneserieagtig stil, som vi har hentet fra Olof Kierkegaards egne tegninger. Så karaktererne, de ligner hans tegninger så godt, som man nu kan, når man ligesom tager en tegning og putter den over et menneske. Jamen, der er for eksempel i den her historie to sådan meget voldsomme cykelrace-scener. Når de har en cykel, så har de kun et hjul og et styr, og så står de helt stille. Hjulet kører rundt, og så står de for eksempel med siden til den her skærm, og så skaber altså bevægelsen på skærmen, man ser sådan et landskab virvle forbi, så vil der opstå den her sammensmeltning af karaktererne med deres cykelhjul og en filmet baggrund. Og så ser det ud, som om de kører med meget stor hast. Der er ikke nogen raffinerede effekter, der er kun sådan helt simple gammeldags teatereffekter. Vi har sådan nogle hjælpere, som løber rundt inde på scenen, som er nogle hjælpere, de er i gul tøj. Og når de er gule, så er de usynlige, og så kan de løfte Gummi-Tarzan op i luften, når han skal virvle af sted. Og så kan man jo også der lave den der kombination af, at han bliver løftet op og er oppe i luften, og så giver baggrunden den der oplevelse af, at nu flyver han. Som scenograf, så skal man jo også lave kostymerne, og der havde jeg jo den meget store udfordring, at jeg havde Olof Kierkegaards tegning, altså med meget groteske, med store næser og mærkeligt hår. Så valget har været, at skuespillerne får, mange af dem, de får masker på, sådan halvmasker, som går hernede, som ligesom dækker det øverste, så man kan give dem sådan noget tegneseriehår og de her lange næser. Nogle eksempler her. En af bøllerne, som altså man kan se, den går herned til, og så kan man så se skuespillerens eget underansigt. Og det betyder også, at skuespillerne kan have flere roller ved simpelthen at skifte ud og få andre masker på. Skolelæreren. Og den meget spændende heksen med hendes lange heksenæse og heksehår. Jamen, det er garn, som så er filtreret og bearbejdet på alle mulige raffinerede måder. Jeg synes, det er et fantastisk stykke arbejde, som teaterens frisør har lavet. Så det er jo så syet ind i den her gummimaske og flettet. Til gengæld har de fleste skuespillere også meget stor fornøjelse af at få sådan en maske på, fordi det gør, at de ligesom får en del af rollen for æren. Det øjeblik, de får masken på, så kan man nærmest se, hvordan deres krop forandrer sig og ligesom spiller med masken. Det er meget fantastisk at se på. Udfordringen lå jo i, at hvordan fastholder jeg, at det er hans univers. Og når jeg ser spillerne nu går rundt med kostymerne på, så bliver jeg rigtig, rigtig glad, og jeg er sikker på, at det vil Olof Kierkegaard også blive.